Du husker nok, at Kaj og Gerda elskede at lege sammen i deres lille have op under taget. Og i hele den lange sommer blomstrede deres roser så smukt. Nu havde Gerda lært en sang, og i den var der noget om roser. Det lød sådan her: roserne vokser i dale, derfor vi barn Jesus i tale. Gerda kunne godt lide de ord, og hver gang hun sang dem, så tænkte hun på Kaj og på deres lille have. Se, om vinteren kunne de jo ikke lege i rosenhaven, for så sneede det, og det blev så koldt, at vinduerne frøs til is. Men så fandt de på, at de kunne lægge nogle kobbermønter på kakkelovnen. Og når mønterne så blev rigtig godt varme, så kunne de anbringe dem på den frosne rude. Så smeltede isen, og så kom der et lille rundt kighul i vinduesruden. Og igennem det kunne man se et sødt lille øje. Det var når Kaj og Gerda kiggede ud. Men var det koldt udenfor. Sneen føg rundt om hushjørnerne og lagde sig i høje driver nede i gården. Deres bedstemor sagde: det er de hvide bier, som sværmer. Nå, sagde Kaj, har de også en bidronning? For han vidste jo, at de virkelige bier, de havde en dronning. Ja, det har de, sagde bedstemoren. Dronningen, hun flyver midt inde i deres sværm, og hun er den allerstørste. Om natten flyver hun igennem byens gader og kigger ind af vinduerne, og så fryser ruderne til is. Det ser ud, som om der er blomster på ruden. Jamen, det har vi set, sagde Kaj og Gerda. Så stod Gerda lidt og tænkte sig om og sagde: kan snedronningen komme herind til os? Lad hende da bare komme, sagde Kaj. Jeg sætter hende på den varme kakkelovn, så smelter hun. Bedstemor sagde ikke noget. Hun klappede bare Kaj på håret. Om aftenen, inden Kaj skulle i seng, kravlede han op på en stol. Han ville se ud af det lille kighul i vinduet. Det var jo så spændende. Der faldt et snefnug fra himlen. Det blev liggende på kanten af blomsterkassen. Snefnugget voksede. Det blev større og større. Men hvad var nu det? Det formede sig og blev til en kvinde. Hun var klædt i det fineste hvide stof, der var sammensat af millioner af stjerneagtige fnug. Hun var så smuk, men af blændende, blinkende is. Hendes øjne stirrede som 2 klare stjerner. Hun nikkede til Kaj og vinkede med hånden. Hvor blev han forskrækket. Han sprang ned af stolen. Det var som om der fløj en stor fugl forbi vinduet. En dag sad Kaj og Gerda og kiggede i deres billedbog med dyr og fugle. Klokken slog lige netop 5 på det store kirkeur. Au, sagde Kaj. Det stak mig i hjertet, og nu fik jeg noget i øjet. Gerda tog om ham og så ind i hans øje. Men der var ikke noget at se. Jeg tror også, det er væk, sagde Kaj og skubbede til Gerda. Men der sad noget fast inde i Kajs øje.
det var en af de her spejlstumper fra Troldspejlet. Du husker nok, hvordan det var, når man fik sådan en i øjet, så kunne man kun se alt det, der var grimt og ondt. Og det var nu sket for Kaj. Og han havde også fået en spejlstump ind i hjertet. Så lige om lidt ville hans hjerte blive til en isklump. Og Gerda, hun græd. Hun syntes, det var synd for Kaj. Men han sagde, føj, hvor ser du grim ud, når du græder. Hold dog op med det. Og lidt efter råbte han, nej, prøv lige at se, hvor grim den rose er. Jeg tror, der er en orm i den. Den er jo helt skæv. Så sparkede han til kassen med roser og rev 2 grene af. Og så løb han ind af sit vindue, bort fra Gerda. Og hun stod der og kunne ikke forstå noget. Fra den dag af var Kaj slet ikke sig selv. Når Gerda kom og ville læse i billedbogen med ham, så sagde han, det er for pattebørn. Og når bedstemoren fortalte historier, stillede han sig bag ved hendes stol og rakte tunge og gjorde nar af hende. Det var alt sammen på grund af den spejlstump, han havde fået i øjet og i hjertet, at han var ond mod bedstemor og Gerda. Men Gerda blev ved med at elske Kaj af hele sit hjerte.